sammen, og velkommen til den her video. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, eller det har I sikkert, men jeg har lavet en intro. Den er så ikke særlig god, det ved jeg godt, men jeg skal lige lære at bruge programmerne og sådan lidt først. I dag tror jeg gerne, at jeg vil tale noget om den nøgenbilledsituation, som jeg har været igennem. Fordi det, jeg var igennem, det var, at mig og en tidligere kæreste, vi var inde på noget, der hedder Big Ben, inde i Varde. Og så lige pludselig kommer der en hen, som siger, at der er en nøgenbilledside af mig inde på internettet. Og jeg var sådan lidt fuld, og det troede jeg så ikke lidt på, så jeg sagde bare sådan, ja. Men så finder vi ud af senere hen, at det faktisk var rigtigt. Og jeg går ind og finder ud af det, og vedkommende, der sælger billeder ud af mig og sådan noget, han begynder at skrive til mig og true mig på livet, og skrive, at han vil ødelægge mit liv, og skrive, at han hader mig rigtig meget, også selvom jeg ikke kender ham, og han ikke kender mig. Og så går der et lille stykke tid, og så stopper han med at skrive til mig. Og så kommer jeg ovenpå igen. Og nu er jeg så nået hertil, hvor jeg simpelthen har valgt at acceptere, at der simpelthen er den side af mig inde på internettet. Fordi det kan jeg ikke gøre noget ved. Men det er jo alt for nu. Fordi at nu skal jeg til at gøre nogle ting herhjemme, som jeg ikke gider. Det er ryddet op. Så, men vi ses nok i næste video. Hej hej.